Hola y bienvenidos a esta video. Så er vi på vej til Spanien. Jeg er stadig med min gymklasse. Aloha, aloha, aloha. Og det bliver så fedt. Vi er lige ankommet til lufthavnen og er i gang med at tjekke ind og sådan noget, så vi får lige styr på det, og så ses vi lige om lidt. Venter på at få lov at gate flyet. Hvad så? Så skal vi og skal vi flyve cirka 3,5-4 timer. Så er vi i Madrid, og vi glæder os så meget. Wow, we are in Spain. Vi er lige landet i Madrid Lufthavn. Og nu skal vi hen til hotellet. Klokken er kvart over 10:30. Til vores hostel, og nu skal vi ud og finde en drink eller en vin eller et eller andet delicious. Ja. Nå, ja. Ja, en drink. Og så i morgen skal vi op og lave en vulkaner. Goodbye. Vi ses i morgen. Super. Hvad skal der ske, Sheila? I dag så skal vi på noget rundtur, et eller andet. Ud og se i byen og museum og blive fedt. På gåtur rundt omkring i Madrid, og her er så flot, og det snede faktisk i går, inden vi kom. Det er helt imponerende, hvor godt vejret er i dag. Der er sol og blå himmel, og det er det lækreste, og vi er så glade. I skal alle sammen gå ind, ikke, og følge Maries YouTube-side. I skal alle sammen gå ind og følge mig, ikke også? Nej, I skal følge hende, for hun er fucking god, okay? Følge mig. Ej, så var der wifi. Så forsvandt attention fuldstændig. Og fordi dit ikke virker. Ej, så var der comida. Det betyder mad. Vi er kommet til museet. Yep. Og I don't know. Vi står herude i kulden, og der har vi været rigtig lang tid, og det ville være fedt, hvis vi snart kom ind. Museo del Prado. Del Prado. Ej, nu kommer hele Kina. Vi har sat os ind i en taxa, og vi har glemt at finde adressen på hotellet. Så nu har vi forsøgt at forklare dem, hvor det er, vi bor. Så må vi ligesom tage den derfra, ikke? Så, good luck to us. Så tænkte man, hvordan gik taxa? Taxa gik sgu ikke særlig godt. Det viser, at der var to forskellige steder, to forskellige hostels, der hed det samme, og vi boede så på det ene. Taxaen kørte os til det andet. Vi er en katastrofe til at være turister. Men vi prøver at finde det, og så skal vi ud og shoppe. Det bliver så lækkert. Buenos dias. Vi stod op, det er søndag, og vi er så trætte. Vi har været på klub i går, og så fandt vi lige ud af, at det skiftede til sommertid. Hvilket nok var det dårligste tidspunkt, man nogensinde kunne skifte til sommertid. Så vi mistede lige en time, og nu er vi bare en katastrofe.
Er du også en katastrofe? Ja, jeg er fucking katastrofe. Hold da kæft. Jeg tager ikke til de andre. Nej, det er pinligt. Det er selvfølgelig rigtig svært at se. Men deroppe står der et 148 meter højt kors til ære for Franco. Vi har været inde og se et monument, der blev bygget for at hylde Franco, der var diktator i Spanien. Og det var en helt vildt ubehagelig oplevelse egentlig. Det var super, super smukt. Men der sad sådan nogle mennesker, der var til messe. Sådan noget gudstjeneste-agtigt noget. Den er ikke helt lige let tilgængelig, den her kirke, så det er jo mennesker, der ved... Det er mennesker, der sympatiserer med fascisme. Og det er helt vildt underligt at se, hvordan der er nogen, der stadig kan gøre det i dag. Og sympatisere med noget, der har været skyld i så mange mennesker, stod lyst sådan en Jesusfigur op, og der blev helt mørkt, og der var en masse præster, og sådan. Det var virkelig ubehageligt og virkelig intenst. Men jeg vil sige, det var altså ret interessant at opleve, og jeg er rigtig glad for, at vi tog ud. Men det var sgu lidt en sådan ambivalent oplevelse, synes jeg. Så nu skal vi hjem og lave noget, der er lidt mere hyggeligt, tror jeg. Jeg skal til at farve mit hår, men jeg har købt sådan noget farve, der kun holder en uge, så nu skal jeg prøve at få lyserøde spidser. Hola! Hola, vil du sige, hvad vi skal? Hallo, vi skal på museum. Vi er lige kommet til hovedbanen. Ja, så skal vi sgu ud på et museum igen og se. Ja. Og så tager vi videre til Valencia! Hvad? Som I kan se, så har jeg fået lyserødt hår, og det er super interessant. Hej bloggen, det her er min pasta. Vi sidder på hovedbanegården i Madrid. Yes. Og skal til Valencia. Ja, yeah, for nice. Og get fucked up.